Hey Google, turn on all lights. You got it. Turning on 6 lights. Jo, hvad så, mand? Altså alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. Jeg er lidt snottet, jeg ved ikke hvorfor. Har lidt ondt i halsen også. Det er ikke så godt, når man skal op til, men fuck det. Jeg lavede faktisk her i går, der lavede sådan et, der lavede sådan en slags spørgeskema, og der har jeg kunne se, hvis I lige kunne svare på det nedunder, så kunne det være nice, jeg har linket nedunder. Jamen der spurgte jeg folk, hvad det var, de gerne vil se videoer, og der var faktisk rigtig mange, der gerne vil se vlogs. Og så er der også rigtig gerne mange, der vil se noget med sådan noget teknologi, og nogen, der vil se noget med sådan noget tøj og sådan noget shit der. Det var sådan lidt, jeg ikke til at lave tøjvideo, jeg gider ikke til, eller jeg vil også gerne lave teknologivideoer. Men jeg tænkte på at så lave et andet format, og det skulle være det her. Det er, hvor jeg ligesom, i dag har jeg fri fra skole. Det er jo nice, det er onsdag. Jeg har fri fra skole, fordi der blev aflyst nogle timer. Så jeg tænkte, jeg skulle få gjort noget i dag. Jeg skal også streame senere. Og ja, yeah. Jeg skal lige smutte ud i bad. Men i hvert fald, så jeg skal lige ud og handle noget morgenmad ind, fordi jeg har ikke noget i huset. Så det skal man selvfølgelig også gøre, når man bor alene hjemme. Eller der er noget morgenmad over i det andet hus. Men jeg skal have noget yoghurt, fordi jeg har ikke fået bananyoghurt i lang tid. Og det tænkte jeg, skulle gøre i dag. I dagens anledning. Jeg sad med strømper på. Sådan er det, når der er lidt halvkoldt. Jeg er under Jones. Hey Google, play music. Alright, music on Spotify. Here you go. Yeah. Homo is not gay, right? Absolutely right, sir. Anime bitches, I'll look at her titties, then I'll take her home and we count up these 50s. Alright, jeg har lige fået mig noget kløns på i går, så vi kan lige se den her. Jeg har en first grade hoodie. Den er ikke spons, fordi jeg fik den der, og havde det mega dårligt. Jeg har bare ikke ud over alt mit andet tøj, der var på Jallerup-markedet, så. Det er mere en venlig kammerat, der har givet mig noget tøj, så jeg ikke skulle ligge og dø af frys. Det har jeg sådan en på, og så har jeg lige et par hyggebukser på. Det er fordi, jeg skal jo ikke lave så meget i dag, så jeg skal bare hygge rundt. Eller i hvert fald lige ned til sparring engang, skal jeg lige hygge lidt rundt og sådan noget der. Og så bare have det bare fandme ud med det her fri. Jeg skal også have noget matematik senere, det skal jeg have min bror til at hjælpe med, tror jeg. Fordi fuck, det fatter jeg intet af i går, da jeg prøvede at lave det. Nu hvor jeg tænker over det, ikke, og så har jeg sygt mange pandeflasker. Det kunne være, at jeg skulle gå ned og pande dem i dag, og så måske få nogle penge for dem, i stedet for bare ligesom at det bliver med hurtigt. Så vi har sådan 2 fulde poser. Det var en faker. Det var en fuser. Nå, jeg skal lige have den ene pose ud, kan jeg mærke her. Jeg bliver sgu lidt at slæbe på, kan jeg mærke her. Det bliver nok også meget fint. Den. Så vi skal ned og pande også, kan jeg mærke. Så er der gratis yoghurt, kan man sige. YouTubers lønningsdag. Er du gal? Jeg kommer til at ramme skrejsen på det her. Men i hvert fald min lokale sparkøbmand og min lokale fakta, de ligger lidt det samme område. De ligger omkring 2 km væk, og det er nok sådan, jeg har ikke bil eller noget, så det var lidt lort. Så nok heller ikke have bilen i forløbet, fordi det er lidt dyrt sådan at køre rundt i. Så folk de klager over offentlig transport, jeg har det egentlig fint med det. Jeg tager bare flyet, hvis jeg skal til København, så det er sådan lidt. Så er noget, hvordan jeg kan få det her med til København. Det her, det er lidt snavsikker, men det er mit boosted board. Jeg har nok set Footy og Runnies, de har også fået sådan nogle boards der, men altså, det er case i boardet. Så skal man lige have den helt dyre hjelm på her. Heller se dum ud end død. Det var godt lifehack at tage task med, fordi så behøver man ikke at se at slæbe på en masse på vej hjem. Det fungerer faktisk fint nok, da jeg skal bare kunne holde den i den ene hånd. Men jeg klokken er cirka sådan et eller andet 9 om morgenen, så jeg var stået tidligere op i dag for at kunne nå noget. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal nå. Jeg skal bare ned og handle ind, optage lidt til den video her. Forlade det der matematik der, det kan jeg lige så godt, fordi så er jeg færdig med det. Jeg tror, vi havde 8 opgaver i sådan en aflevering der. Jeg har allerede 6 af dem, men jeg tror, jeg fuckede lidt rundt i det i går. Sådan noget tredjegradsligning og sådan noget der, guys. Det skal jeg fandme ikke glæde til. Det er lort. Jeg begynder sådan lidt, der kommer tårer ud af øjnene, fordi man bare kører så stærkt i sådan noget koldt vind her, så bare... Åh, der er også koldt vind selv nu det her. Det var ikke lige helt overvejet det her, men der ligger sygt mange sten ude i sådan en cykelstil, mand. Det er fandme stress. Look at all those chickens. Jeg skal finde et sted med billig Pepsi. Billig babypis og billig yoghurt. Nå, jeg får sgu også noget golftøj i dag. Det glemte jeg helt. Men det kan jeg da se frem til. Så er der penge, mand. Jeg købte lidt af kakao, for købte det der yoghurt der, så noget Pepsi og sådan noget multijuice. Så jeg skal hjem igen. Folk, de klager ligesom over, at der ikke kommer nok video på main. Det er også derfor, jeg tænkte, at du skal lige optage en video her, fordi jeg lige har fik en god idé her med alle de her crossover episodes. Men det er jo fordi, guys, jeg går i gym samtidig. Jeg oplever der cirka en gang om ugen, fordi... Hellere quality frem for kvantitet, am I right? Hvad hedder det? Og så også
har altså også min second channel, hvis I er helt, hvis I gerne vil have noget mere Jackstyle eller min stream for den sags skyld. Streamer, det gør jeg stort. Nej, streamer stort set, hver anden dag eller sådan der, i hvert fald. Selvfølgelig med enkelte mellemrum ind imellem. Det er fandme, jeg plejer ikke at være syg, man. Så lige den dag, hvor jeg skal optage. Jeg ved ikke, om jeg er blevet syg. Det er sådan, jeg fornemmer lidt, jeg er. Men i hvert fald, når jeg lige har fået morgenmad her en gang, så mens jeg spiser den, så tænker jeg på at lave sådan en lille slags, hvor jeg lige sidder og snakker lidt om noget nyt hardware, der på vej, eller hvad der lige sker sådan rundt omkring i forhold til sådan nye telefoner, computerudstyr og alt sådan noget, der lige er blevet released. Fordi jeg ved godt, der er nogen, der godt kan lide den lidt nørdede del af kanalen. Og så tænker jeg sådan, jamen hvorfor smider jeg så sammen i helt ned i en blok? Der er nogen, der godt lige sådan vil se, hvad for noget tøj jeg går i, og hvor det er fra, og så er nogen, bukserne by the way for golf. Og så er der også nogen, der gerne vil høre lidt om noget teknologi og sådan noget shit der. Og så tænker jeg bare, hvorfor så ikke kvæste ned i en stor hyggelig blok, så alle de kan være med. Smart. Så, men det jeg plejer at gøre, hvis jeg skal tjekke nogle nyheder, det er, at jeg lige har en masse Reddit. Har en helvedes masse Reddit-forums her, som jeg bruger, når det er. Og så går jeg egentlig bare ind og tjekker, hvad der egentlig er nye ting, fordi det, sådan, det kan jeg godt lide. Det synes jeg, det er sjovt. Og der står blandt andet også noget her med Galaxy S10 Triple Camera Detailed regulær ultrawide og tele lens. Så S10'eren, den får umiddelbart, holy fuck, den får en ultrawide lens. Den får tre kameraer. Sick nok. Jeg skal ikke have den samme sådan lige i forløbet, tror jeg. Prøv at se der. Det er det Novo, der har lavet en mobil, som der måske kan flippe. Det er godt ikke en prototype, jo, men det er en mobil, der kan flippes, uden den knækker. Det er fordi, at mobiler de bliver bare større og større, der bliver ikke rigtig lavet noget innovativt på dem, men altså, hvis man kan lave en mobil, der kan flippe med en touchscreen, fandme well done det nu. Jeg forstår ikke lige, hvordan de kan gøre det, men science. Men på OnePlus Reddit er der noget der. OnePlus 6T leak to render, så det er nok sådan, at den nye OnePlus'en kommer til at se ud. Får sådan en lille bitte notch deroppe, og så får den så ikke nogen fingerprintscanner bagpå. Den får den nok ind i skærmen i hvert fald. Det har de i hvert fald selv ved at sige. Fjerner også headphone jacket, hvilket er lidt skal jeg sige lame, whack. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå for dem. Og ja, så der skal også en ny Google Pixel om 6 dage. Men det er sådan lidt, man ved allerede, hvordan den nye kommer til at se ud. En anden nyhed er egentlig også, at Google Assistant det er kommet tilbage til Danmark. Eller det er kommet til Danmark, det er kommet tilbage. Jeg tror ikke, det har været. Men det er kommet officielt til Danmark, hvilket vil sige, at hvis du har en Google Pixel, for eksempel den her, der kan du bare trykke på den sådan på siden. Sluk lyset. Kan man lige trykke på den igen. Tænd lyset. Det er ikke lommelygten. Tænd 6 lamper. Okay, tænder for 6 lamper. Very nice. Det er også meget nice, det er kommet til Android-telefoner, hvis der man vil have det. Sådan, det er lidt ligesom en version som Siri, det er bare Google Assistant, hvilket jeg siger, der er lidt bedre. Jeg ved ikke, om de kommer til Google Home på et tidspunkt. Det vil jeg godt have, det gør. Men det gør nok på et tidspunkt, men jeg ved ikke, hvorfor det ikke er der endnu. Men det glæder mig til det, når det kommer der. Det er den nye Pixel 3, kommer til at se ud. Jeg ved ikke helt, om jeg er fan eller hvad jeg er. Sådan foran, det er den lille version. Den tror jeg faktisk, jeg ender med at købe. Og så er der den store version, der har sådan en ordentlig motherfucker notch, der er bare sygt dybt. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på, men det er fordi, de gerne vil have stereo speakers til at vende fremad. Hvilket vil sige, at du ligesom kan få, der er sådan en lydbar i bunden ligesom her. Der er en lydbar heroppe i toppen, og så er der en lydbar i bunden, så I don't know. I hope for det bedste, men lidt grimt design. Så jeg tror, jeg køber den lille. Den er også lidt billigere, og så har den også lidt en lidt federe sådan størrelse. Jeg tror, den er størrelse med min iPhone her. Jeg er fucking fan af størrelsen på den. Kæft mig, den der hovedpine der, eller hvad fanden der er ondt i halsen, der fandme ramte mig. Men, når der er gået sådan en halvanden time. Jeg havde ikke spist det nu, men det skal jeg have gjort nu. Vi har vores. Skål. Skal vi lige have en ugurt? Kan man så sige, at juicen er blevet kold? Det kan man skal have lidt glas juice til. Har jeg fået nogle glas, det ved jeg. Jeg har glas der. Kom, det bruger jeg bare. Det skal lige vaskes op, så det ikke. Jeg skal købe nogle piller til mit pillefyr, fordi jeg har ikke normalt sådan varme herovre. Jeg kan kun købe varme på sådan en pillefyr, jeg har. Altså sådan, jeg har fået sådan en elradiator, men de bruger rimelig meget strøm. Hvornår? Very nice. Jeg ved ikke helt, om det er sundt, ikke? Men altså, jeg spiser kun, når jeg er sulten, kan man sige. På den måde, så indtager man ikke alt for mange kalorier. Men til gengæld tror man måske også kun sådan 2-3 måltider om dagen. Man skal jo gerne have morgenmad, frokost og aftensmad. Der er nogen, der siger, at man sådan skal spise eller noget flere gange om dagen, fordi så en eller andet 6 gange om dagen har folk sagt til mig i hvert fald. Men det er kun, jeg ved ikke, om det er, hvis man træner eller bare sådan generelt. Nå, nu er det spændende, hvor jeg har en saks eller noget her. Det er også meget godt, fordi hvis man sådan kommer hjem fra skolen og bare er sulten, skal man bare lige tage en skål yoghurt, fordi det er bare lifehack. Det smager godt, så holder det også længe i mausen. Nå, men så er spørgsmålet, skal jeg tage multijuice eller et glas kakao? Jeg tænker måske, det bliver lidt tykt at skulle sidde og drikke sådan noget kakao, og så samtidig sidde og få sådan noget kakao mysli der. Totalt meget footyshots, man. Ud af den ene dør og kommer ind af den anden. Nå, men vi skal lige få noget yoghurt, ikke? Der findes ikke fandme ikke noget bedre end banan.
yoghurt. Bånds mig lige aldrig, at jeg bliver sur. En rigelig med yoghurt, jeg i hvert fald har fået her nu. Så sådan, normalt så kan jeg ikke spise yoghurt om morgenen. Sådan, det kunne jeg på et tidspunkt, men det kan jeg bare ikke mere, fordi jeg synes, det, det kan jeg godt. Men det er bare så tungt og klamt at få ned om morgenen, synes jeg. Nogle dage kan jeg bare slet ikke spise morgenmad. Nogle gange smutter jeg lige på 7-Eleven og køber en croissant eller sådan noget shit der. Eller nogle gange ned i Fakta. Nej, Føtex. Der ligger sådan en Føtex lige ved siden af skole, og de har de sygeste æbler. Det koster kun 2 kroner. Det kan det være, hvis jeg selv bipper dem ind i det der, hvor man selv kan bippe sin vej ind. Fucking fodrende, de er sygt saft. Åh, shit, jeg har så ondt i hud. Oh my god. Men jeg har fået en pakke. Det er jo sådan lidt lækkert. Hvad er det her så? Arh, de ser ud til at skulle kunne passe. Slap af, det ser galt ud, mand. My man. Prøv lige at overveje det. That is very cool. De er sjovt, jeg ved ikke, de er lommerne dybe. As always, man, det er de lækkert. Wear protection. Og ja, det er sådan lidt spøjst, hvad det skal menes, fordi der står jo wear protection. Og det er jo stadig forkert, kan man sige, hvis det er sådan, man skal have protection på. Men det lyder lidt som det samme. Så det er sådan wear protection. Hvor er beskyttelsen? Og sådan, man skal huske at have det på, sådan, og så er der sådan en lille pistol der. Så det er sådan lidt sjovt, hvad der menes med det. Det kan man jo sidde og tænke over. I hvert fald, den er jeg sgu rimelig glad for. Very nice her. Det er måske ikke så godt med shorts lige her op til vinteren, men så fandme sick ud sammen. Jeg var også lige i gang med at tage en lur, da DHL-manden kom, fordi jeg er så smadret oven i hovedet i dag, mand. Det er sådan lige den dag, hvor jeg lige tænkte mig op til, mand. Så bliver jeg helt hakket oven i noget, mand. Det er fandme nedtur. Men i hvert fald, så skal jeg forlade den matematik der. Jeg tror ikke, jeg streamer i dag, fordi jeg har så ondt i hovedet, mand. Jeg forstår det ikke. Åh, mand. Der er bare lækkert, man bare bliver syg, når man skal optage en dag. Er det ikke rigtigt, mand? Hvad hedder det? Klokken den er lige nu 17 eller sådan noget der. Og jeg har bare sovet til middag hele dagen, før jeg er udlagt, mand. Jeg ved ikke, jeg har ondt i halsen. Jeg er voldt træt. Jeg har ondt i knæ også. Jeg tror, jeg skal til at stille 30 kroner snart. Det er ikke forladet det med matematik der. Det tager vi en anden dag. Det er første på mandag, så det er fint. Men jeg sidder på Twitter, og så ser at der kommer Black Ops ud om 9 dage. Så det er lækkert. Jamen hvad? Jo, 9 dage må det være. Det bliver fandme. Husk at se med på streamen, når jeg streamer det, mand. Det bliver fandme flæk. Det mener jeg. Kæft, jeg kommer ikke til at lave andet. Alright guys, jeg tror, jeg slutter videoen for i dag. Jeg kan mærke, at jeg allerede bliver syg. Jeg er bare blevet mere og mere syg i løbet af den her vlog. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg har sygt meget hovedpine, og jeg har ondt i halsen. Så det er nice. Jeg sidder bare lige her og ser nogle streams. Drikker noget Pepsi. Og så håber jeg ligesom, at jeg kan blive rask i morgen, for jeg skal i skole i morgen. Og hvis jeg er så bumpet her i morgen, så er det lidt. Så er det lidt noget lort. I hvert fald, jeg håber, jeg godt kunne lide videoen om den her type video også. Den interesserer jer. Det kan godt være, den gør. Det kan godt være, den ikke gør. Men gerne smid en kommentar om, hvad I synes om måden at lave video på. I hvert fald, så ses vi i min næste video. Hej hej.